Apple har holdt deres store event i Cupertino, og de har præsenteret iPhone 5S og iPhone 5C. Sådan lige umiddelbart, så er det jo produkter, der minder meget om det, som vi allerede kender fra Apple. iPhone 5S, det er den store topmodel. Det er den, der efterfølger iPhone 5. Det mest interessante ved den er jo nok i virkeligheden fingertryksaflæseren, der kommer til at ligge her i hjemknappen. Og så naturligvis også den forøgede processorkraft. Faktisk er den 40 gange hurtigere end den oprindelige iPhone i 2007. Det betyder også, at den telefon kommer til at kunne nogle ting med spil og krævende applikationer, som vi måske ikke har set før på Apples produkter. Altså højere frame rate til spil og bedre brug af alle de teknologier, man arbejder med, når man producerer spil, der bevæger sig rundt i 3D-miljøer blandt andet. Jeg synes, det var lidt ærgerligt, at iPhone 5S-præsentationen var rigtig meget som forventet. Der var faktisk ikke noget andet end processoren, som kom som en overraskelse, og den minder jo også på rigtig, rigtig, rigtig mange områder om forgængeren. Så det blev sådan lidt det samme, den samme problemstilling, som vi havde, da vi gik fra iPhone 4 til iPhone 4S, at nyhedens interesse var sådan relativt begrænset. Når det så er sagt, så er jeg slet ikke i tvivl om, at iPhone 5S vil få et rigtig godt salg at komme virkelig godt fra start, fordi det er jo stadigvæk Apples fantastiske evne til at brande og markedsføre sig selv, der er med til at skubbe de her produkter ud over rampen, til trods for, at vi jo godt kan sidde her som eksperter og sige, at vi synes ikke, at der er så meget nyt. Jeg var til et arrangement i går aftes, hvor der var en hel sal fyldt med iPhone-fans, og da vi spurgte dem, hvad synes I om den nye telefon er skuffet, så var der rigtig mange, der rakte hånden op og sagde, at det var det faktisk hovedparten. Og da vi så efterfølgende spurgte dem, vil I købe den nye telefon, selvom I er skuffede, så rækker det stort set også alle hånden op. Så det siger lidt noget om, at man har altså rigtig godt fat i kunderne fra Apples side, og det vil man også have med iPhone 5S. Så der seeren, det kan stå for colorful, color, cheap eller crap, som nogen har sagt. Jeg tror ikke, at den er så crappy, som man sådan har hørt, nogen gerne vil gøre den til i forløbet her op til præsentationen i går. Der er jo tale om en lidt billigere telefon, en telefon, som i hvert fald skal ud og få fat i flere kunder i det segment, som ikke vil betale 4, 5, 6 eller 7.000 kroner for deres iPhone. Og det er et område, som Apple har virkelig behov for at få fat i, fordi lige præcis de områder, altså mid-range-markedet, der sidder Samsung rigtig, rigtig godt på flæsket. Og hvis ikke Apple gør bare et eller andet for at komme ind og tage kunder i den målgruppe, ja, så mister man ganske simpelt markedsandele. Telefonen den er designet i polycarbonat, og den ligner, vil nogen måske sige, der har nok allerede tweetet om ude på Twitter, har jeg set, at det minder lidt for meget, synes nok her omkring om deres Lumia-produkter, sådan i designet. Det er jo i hvert fald deres mening. Men en ting er i hvert fald sikkert, farven på iPhone 5C eller farverne er rigtig, rigtig sprudlende. Jeg har det også lidt sådan, man tager en telefon, en rigtig fin telefon, altså en iPhone 5 i virkeligheden, og pakker ned i et plastikcover. Det er lidt som at pakke BO-anlæg ind i plastik og sende det ud på gaden i pastelfarver. Det synes jeg ikke er så spændende endda. Men når det så er sagt, så er jeg heller ikke i tvivl om, at den telefon her nok skal komme til at sælge bagdelen ud af bukserne, fordi den netop også er billigere. Så er der det store spørgsmål, hvornår kommer de her produkter så egentlig til Danmark? Oprigtigt talt, der ved vi det jo ikke, fordi at Apple har ikke svaret på det i forhold til vores henvendelser. Det står heller ikke i pressematerialet. Men jeg har talt med høj og lav og banket lidt på vandrørene og forsøgt at vride nogle datoer ud af folk. Og Michael Bæk, der er direktør i HUMAC-kæden, han siger, at hans gæt på det her vil være den 18. oktober 2013. Om det så lige bliver den 18. oktober eller natten op til eller natten efter, det er jo aldrig det helt til at vide, men sådan omkring den 18. oktober, det er i hvert fald det, der er hans bedste bud. Og så er der selvfølgelig også priserne, og dem kan jeg lige finde herovre på min skærm, for dem kan jeg selvfølgelig ikke huske i hovedet her i farten, sådan er der jo så mange ting. Det, som vi taler om her, det er en iPhone 5C, på 16 GB til omkring 3.699 kroner, måske endda i kampagne helt ned til 2.999 kroner. Og så er der den store model, iPhone 5S, og jeg kigger lige en gang her, den vil komme til at koste 5.300 kroner for 16 GB udgaven. Og det jeg lige har siddet og skrevet i dag i en artikel er, at hvis vi kigger på iPhone 5, da den kom på markedet, derfor et års tid siden,
der havde den en startpris på Apples hjemmeside på 5.200 kroner cirka, så det er sådan ungefær, hvad den her telefon vil komme til at koste. Jeg skal lige understrege, at der ikke tale om bekræftede priser, der er tale om folk, vi har bedt tage en lommeregner frem, og ud fra deres brancheerfaring og viden omkring, hvordan man normalt beregner priser på produkter, er vi kommet frem til de her priser. Det er altså sådan ligesom for at sætte scenen for det. Så lige et par kommentarer og et par ord omkring den næste iPhone, der uden tvivl nok skal få folk til at ligge i kø foran forretningerne. Det er jeg bestemt ikke i tvivl om.